på lørdag venter en topkamp. FCK i Parken. Hvordan bliver det, tror du? Jamen det bliver en god kamp. De kommer rigtig godt fra start i den her sæson her. De ser rigtig skarpe ud, så det gør vi heldigvis også. Så det bliver en rigtig, rigtig god kamp. Det blev en snitter sidst, Midtjylland var derovre. Hvordan skal I undgå det den her gang? Jamen sidst der kom vi lidt skævt fra start. Kom bare 2-0 lynhurtigt, og det så lidt sort ud. Men vi viser moral og kommer ind tilbage i kampen og bliver snydt for et mål, som jeg lige husker det. Så jeg er egentlig sådan forholdsvis fortrøstningsfuld, selvom jeg godt ved, at de er kommet rigtig stærkt ud til den nye sæson. Du er en af de unge spillere her, som ikke har spillet så mange gange. Du har været én gang i Parken og spillet før. Hvordan er det? Er det noget anderledes at tage derover, eller hvad? Det er klart, at kulissen er lidt større, og det larmer lidt mere, når man spiller end andre steder. Men når man først er i gang, så er det sgu lige meget. Så er det to hold, som spiller, og det er klart, at FCK er en rigtig god modstander, men det er ikke noget, du vil bare vinde. Snakker I mere om den her kamp, end I gør om andre, at det her det er egentlig rigtigt sætter op til? Overhovedet ikke. Altså, det er klart, der er en anden... Jeg ved ikke, om der er en anden måde, vi sætter os op på det, men der er en... Folk glæder sig nok lidt mere til at spille sådan nogle kampe her, fordi det er sådan nogle kampe her, der afgør mesterskabet. Men vi skal gribe den anden fuldstændig, ligesom vi griber alle andre kampe an. Så det er der ikke nogen forskel. Hvis jeg husker rigtigt, så har du startet inden de sidste tre kampe, kan det ikke passe? For Midtjylland i Superligaen? Ja, to. To kampe, ja. Hvordan har det været for dig at få noget tillid og noget spilletid? Jamen, det er dejligt. Det er som om det hele det flasker sig lige i øjeblikket med nye kontrakter og masse spilletid, og det fungerer, så det er rigtig fedt, og det er jeg rigtig glad for. Det er klart, det giver blod på tanden og en masse selvtillid, så det tager jeg med.